3-minute polyglot. Danish verbs with conjugation and examples. Lesson 2. Rejse. Rejse. To travel. Jeg rejser. Jeg rejste. Jeg har rejst. Jeg rejser. Jeg rejste. Jeg har rejst. Jeg vil rejse rundt i verden. Jeg vil rejse rundt i verden. I want to travel around the world. Behøver. Behøv. To need. Jeg behøver. Jeg behøvede. Jeg har behøvet. Jeg behøver. Jeg behøvede. Jeg har behøvet. Jeg behøver hjælp. Jeg behøver hjælp. I need help. Kunne. Kunne. To be able to. Jeg kan. Jeg kunne. Jeg har kunnet. Jeg kan. Jeg kunne. Jeg har kunnet. Jeg kan ikke danse. Jeg kan ikke danse. I can't dance. Sove. Sov. To sleep. Jeg sover. Jeg sov. Jeg har sovet. Jeg sover. Jeg sov. Jeg har sovet. Jeg har ikke kunnet sove i går. Jeg har ikke kunnet sove i går. I couldn't sleep yesterday. Købe. Købe. To buy. Jeg køber. Jeg købte. Jeg har købt. Jeg køber. Jeg købte. Jeg har købt. Jeg vil købe en lejlighed. Jeg vil købe en lejlighed. I want to buy an apartment. Sælge. Sælge. To sell. Jeg sælger. Jeg solgte. Jeg har solgt. Jeg sælger. Jeg solgte. Jeg har solgt. Jeg solgte min bil. Jeg solgte min bil. I sold my car. Tænke. Tænke. To think. Jeg tænker. Jeg tænkte. Jeg har tænkt. Jeg tænker. Jeg tænkte. Jeg har tænkt. Hvad tænker du på? Hvad tænker du på? What are you thinking about? Elske. Elske. To love. Jeg elsker. Jeg elskede. Jeg har elsket. Jeg elsker. Jeg elskede. Jeg har elsket. Jeg elsker slik. Jeg elsker slik. I love sweets. If you enjoyed this video, click the like button and subscribe.